på. Lad os lige prøve at tage et kig på de fire mål, som vi fik. Vi starter her med Emma Fave, der skriver den direkte ind over ved bagerste stang der og sender den ind til 1-0. Og første scoring af hende i HB Køge-trøjen. Vi fik ligesom sat alt det her i gang for hjemmeholdet Flø. Ud til på Korni, og så Kai Kadusa med 2-0-scoringen lige inden pausen. Kadusa, der fik åbnet sin målkonto i den her sæson. Det stor forløsning for hende. Og gik de altså til pause med 2-0 HB Køge, og efter pausen, ja, der blev det altså også til både 3 og 4-0 her på Korni. På kanten af feltet, men venner og fjender stryger den forbi og ind i mål. Femte sæsonscoren fra Malin Pokony, og så nogle minutter senere erobrer Kadusa her og sender Cornelia Kramer afsted. Så trykker hun altså til den her med venstrebenet og sender den ind. Flot afslutning for Line Johansens rækkevidde, og det blev altså punktum for det her topbrag på Capelli Sportstadion. Her med glæde, jublende HB Køge-spillere.